Rigtig mange mennesker finder disciplinen og kræve sin ret vanskelig og ubehagelig. En bekendt fortalte, at hun for nogle år siden havde anskaffet sig en splinterny PC, som hun havde ønsket sig længe. Vel hjemkommet med apparatet opdagede hun, at det på flere punkter ikke var, som det skulle være. Hendes skuffelse blev hurtigt afløst af en retfærdig og støt voksende vrede. Hun fantaserede harmdirrende om, at hun vendte tilbage til forretningen og uden omsvøb forlangte pengene tilbage. Og ved samme lejlighed gav den ansvarlige sælger en verbal overhaling for hans skamløse svindleri. Men vreden og fantasien om den søde hævn varede kun ganske kort, i det den blev overhalet indenom af en frygt for konfrontationen med sælgeren in real life. Hvad nu, hvis hun ikke kunne leve op til forestillingen om sig selv som en person, der får sat sin vilje igennem uden slinger i valsen? Hvad nu, hvis hun helt mistede grebet om situationen? Tanker som disse satte hende skakmat, og hun valgte at brænde inde med sin skuffelse, sine aggressioner og sin ukomplette computer. Hun kan stadig ærgre sig over, at hun ikke dengang benyttede samme strategi, som hun i dag med stort held får sat sin vilje igennem med i lignende dagligdags situationer. Hun har fundet ud af, at hun dengang i computerkøbssituationen først og fremmest begik den fejl at fokusere alt for meget på sin retfærdige vrede, som hun følte sig forpligtet til at give udtryk over for sælgeren. Hun kom derfor i tankerne til at sætte det at foretage en reklamation op som en veritabel kamp eller duel, hvor kun én kunne overleve, hende selv eller sælgeren. Forestillingen om en sådan duel lagde et stort pres på hende, som hun ikke magtede, og derfor gav hun op på forhånd. I dag er hun en virtuos ud i reklamationer. Lever et indkøbt produkt ikke op til hendes forventninger, lader hun aldrig vreden få overtaget. Derimod konstaterer hun nøgternt, at det hun dybest set ønsker at opnå, det er et bedre produkt. Hendes erfaring er, at en rolig, saglig og gerne venlig fremlæggelse af problemet over for sælgeren næsten altid giver på det. I et lidt forældet managementsprog kan man sige, at kvinden i mødet med sælgeren skaber en win-win-situation. Det vil sige en situation med to vindere i stedet for en tab-vind eller en tab-tab-situation. Kvinden hævder, at det kan være helt underholdende at skabe den slags situationer, hvor man selv opnår det, man gerne ønsker, og samtidig får den anden til også at føle, at han måske har vundet. Måske kan sælgeren finde det tilfredsstillende at blive betroet et for kunden vigtigt problem, som han er i stand til at løse. Vreden kan være nok så retfærdig, men i bedste fald er den værdiløs og kan ofte, som for kvinden, lægge et unødvendigt stort pres, som kan tappe al konstruktiv energi.